Her vil jeg så vise, hvordan jeg bruger Maple til at løse den her opgave. Og så vil jeg også snakke lidt generelt om god skik og brug, når du bruger Maple. Og en ting, som man altid burde gøre, det er at starte med restart. Og det gør, at hvis man løser forskellige opgaver i samme ark og bruger samme navne til noget, som måske har en forskellig værdi, så restart det starter ligesom, det nulsætter det hele. Så det gør jeg sådan set, før jeg starter hver opgave. Det næste gode skik, det er så at definere ting, man har brug for, i stedet for at sætte dem ind overalt i formlerne. Og det gør det for det første meget mere enkelt at se på bagefter, og finde fejl, og det gør så også, at hvis man laver en fejl i en værdi, så er der kun et sted, man skal ændre den, i stedet for alle steder. Så for eksempel, vi skal i den her opgave bruge R, gaskonstanten, og den definerer jeg så, og det gør jeg så med et kolon lige med, og så har vi så værdien 3,8,314, og så sætter jeg så et kolon bagved her. Og det er sådan set bare for at gøre det pænere. Og så trykker jeg enter. Det jeg så også gør, det er, at jeg sætter selv enheder ind. Og det er sådan set ikke noget, Maple bruger, men jeg gør det for at minde mig selv om, hvad enhederne er. Så for eksempel, nu skifter jeg så over til tekst her. Og så bagved her, der trykker jeg lige tekst igen. Nu er jeg så tekst, så det er noget, sådan set Maple ignorerer. Og der minder jeg mig så lige om, at det er 8,314 mol. Joule per mol Kelvin. Sådan her. Så skal jeg så definere en ting til, så nu skal jeg skifte over til matematik igen. Og det er så temperaturen ved 25 grader. Og den skal jeg så huske at lave om til Kelvin. Så det gør man ved at starte med 273,15. Det er så mange Kelvin, man har ved 0 grader Celsius. Og så lægger jeg 25 Kelvin til. Sådan her. Og så går jeg lige op og minder mig selv om, at det er Kelvin. Og så får jeg ligevægtskonstanten ved 25 grader, så den kalder jeg K25. For at minde mig selv om, hvad det er. Og det er så 0,0334. Og den har ingen enheder. Godt. Så skal jeg så ud fra det udregne delta G. Jeg skal lige gøre den her lidt mindre. Så nu vil jeg så i stedet for at så nu vil jeg så definere en general funktion igen. Og det er så en god ting at gøre, fordi jeg skal nok bruge tilsvarende ligning andre steder, og så kan jeg så bare gå ind og kopiere den nu fra det jeg laver her. Så skal jeg delta G. Og det vil jeg så lave som en general funktion af ligevægtskonstanten og temperatur. Så det gør jeg med parentes her. Og så kolon lige med. Og det ligning, jeg skal bruge, det som minus R gange T gange logaritmen af K. Og der sætter jeg så et kolon bagved her. Så spørger den mig så, der er så når jeg bruger sådan en parentes her, det kan sådan set betyde to ting. Det ene er en funktion, det er det, jeg vil have, og det andet det er sådan en slags matrix eller tabel. Så jeg vil have funktionsdefinitionen her, så jeg trykker OK. Og så har jeg så defineret min funktion. Og nu vil jeg så have at vide, hvad delta G er, hvis temperaturen er det her, og K er det her. Så skriver jeg delta G, og så sætter jeg K ved 25 grader ind, og temperaturen 25 grader Celsius ind. Godt. Så for at få en værdi af det her, så trykker jeg så højre klikker jeg, eller på en Macintosh klikker jeg kontrol, og så klik. Så går der lige et stykke tid her, og så vælger jeg den her, Evaluate and Display Inline. Og så får jeg så mit svar her. Og der kan jeg så lige minde mig selv om, at fordi jeg bruger R her i joule per mol Kelvin, ikke, og jeg ganger med Kelvin
så må enhederne her være joule per mol. Og det skal jeg så lige huske, hvis svarmulighederne er i kilojoule, så skal jeg lige dividere med det her med 1000, så det vil sige 8,4.